Hvor mange herinde kender Issue? Bare ved simpel håndsoprækning. Satan, det er mange. Altså, det er virkelig mange. Så jeg var hos New York Times i sidste uge og talte for deres journalister, og der var der 2 ud af 120, der kendte Issue. Og generelt så er responsen virkelig stor. Det er måske fordi, vi er danske. Men i forhold til vores tal, så har vi lige rundet 10 millioner publikationer. Så vi har ret meget content. Og vi ligger på omkring 65 millioner besøgende hver måned. Så vi har temmelig mange, der besøger os. Og vi har 4,4 milliarder page impressions. Så vi er i top 100 i USA af de største websites. Men der er ikke rigtig nogen, der kender os. Så kan man så måske pege fingeren lidt indad. Det vil jeg så vælge at gøre i den her stille stund. Men man kan også vælge at være lidt ud af i forhold til, hvordan er det, vi har prøvet på at positionere os, og hvor er det, vi er på vej hen. Så det her, det er sådan set blæreslide, men det er fordi, vi er danskere, og det er meget godt nogle gange lige at lægge sig på. Så Tumblr, de havde en slide, hvor de præsenterede den for TechCrunch og Mashable, til dem, der kender de sites, og de største tech-sites, vi har i dag i verden, hvor de sagde, at i forhold til, hvor mange medarbejdere de havde, så havde de rigtig mange besøgende. Og der gik de ind og bladrede sig. Vi har sådan set bare sat os på den der, bare for at vise, at de ikke de skal ikke komme her. Danskerne, de er store nok i forhold til det. Og der, hvor vi er på vej hen nu, der prøver vi på at etablere os som en virksomhed, som kommer op i samme størrelsesorden, men som er lige så kendt. For at blive lige så kendt og for at komme dertil, så bliver man nødt til at være et destinationssite. Man kan ikke bare være et referral-site. Tumblr, de er et referral-site, men de er også en destinationssite, fordi folk går derind for at finde inspiration. Det samme er vi på vej til at blive. Måden, vi byggede op, vi startede tilbage i 2007 og blev først aktiv i 2008. Og det vi gjorde, det var, at vi gik ind og prøvede på at kigge på hele det her life cycle, og hvordan man kunne lave en issue life cycle. Det vi vidste, det var, at content, det var noget af det første, man skulle have. For at drive nogle læsere ind, så blev man nødt til at have et stort repository of content. Og vi startede ud nogenlunde samtidig med et firma, der hedder Script. Script, de er lidt større end os, og de er US-based. Så når I læser Facebooks IPO, så bliver det udgivet på Script. Vi så, da de gik live, så gik de direkte live og sagde, I kan uploade alle pdf'er på vores site, og vi laver det ind til en smuk flipbook. Og det lagde hele deres side ned, fordi at der blev lagt så meget crap op på deres site. Det, som skete, det var, at folk lagde alle deres studieopgaver op, og folk lagde deres min cykeltur til Alpe d'Huez, og hvad ellers der var. Og det gjorde, at når man kom derind, så var det ikke et site, man havde lyst til at blive på. Det var et site, hvor man havde lyst til at lægge noget op, og så sende det ud til nogle venner, men man havde ikke lyst til at være derinde for at opleve noget. Så vi gik ud og lukkede en masse forskellige. Blandt andet art director sørgede for at få deres værker op. Vi gik ud til fashionbureauer og fik deres lookbooks på. Alt hvad der var glossy, alt hvad der var pænt, alt hvad der var noget, hvor man lyst til at besøge det. Men uden at gøre os til et destination site. Så vi ville gerne starte med at fylde vores repository op. Få nok content til det var spændende. Sikre at det var nogle vertikaler, så vi kunne få læsere ind. Når man får læsere ind til vertikaler, som er opdelt i interesser, så får man også lynhurtigt mennesker ind, der gerne vil sætte de to ting sammen. Det er det, som man kalder reklame mod en læser. Og det er nemlig rigtig, rigtig nemt, men det kan godt være lidt svært, hvis det er sådan, at man ikke kan monetize det. Så vores tilgang til det her, det er sådan set, at publishers, de lever af læsere. Publishers, de bidrager med content. Publishers vil have eyeballs til deres content. Og publishers er også læsere. Så det, vi fandt ud af ved den sidste del, det var, at af dem, som rent faktisk kommer derind, af dem, som kender os, det er alle sammen nogen, der er publishers. Af alle de nye publications, vi får ind, så er det altid noget, som kommer direkte fra en henvendelse af noget, de har set, de synes var pænt. Så det er et kudos til produktet, det er ikke til salg og marketing, men bare til vores organiske vækst. Lige nu der har vi en ny publikation, der kommer på issue hver tredje sekund. Så det er ret stærkt, vi har ca. 25.000 nye om dagen. Og det vil vi gerne fortsætte med at have. Men vi vil også gerne begynde at flytte os lidt over mod det, så folk de siger, at vi vil gerne ind på issue. Om måned om morgenen så går man på bt.dk, eller du går på Facebook, eller går på andre. Vi vil gerne have, at en af de der første 4-5 stykker af det issue, bare for at få dit normale content. Et fact, det er, at et velfungerende consumer destination site, det lever af great content that people wants to read. Der er så mange content sites derude. Der er både dem, der er aggregator, det vil sige, de går ud og bare hiver alt, hvad der nu ligger er løst. Og så er der dem, der selv sørger for at få folk til at uploade det, som de rent faktisk godt kan lide i de rigtige boks, i de rigtige kategorier. Vi har valgt at tage dør nummer 2 i den her, fordi at hvis man kan få folk til at uploade selv, hvis man kan få folk til at skabe værdi for sig selv, få folk til at dele selv, så kan man også få folk til selv at se, hvor værdien ligger i at få flere læsere på. Og det er sådan set vores matrix omkring, hvor vi gerne vil hen. Vi vil gerne have, at publishers de kommer på vores site og udnytter, at vi har millioner af brugere, og på den måde kan skaffe mere trafik til deres site. Så det her det er sådan set lidt grundformasen. Det ser sådan lidt mærkeligt ud, men det her det er fordi, at vi byggede på design. Oven på design, der vi lagt teknologi, og oven på det, der vi så lagt alt det her great content, som publishers kan komme med. I det her tilfælde så er vi i gang med at lave et discovery, som er anderledes. Til det her discovery, der kan vi gå ind og sige, hvis nu for eksempel vi har Vogue liggende, så kan vi gå til Bloomingdale's og sige, har I lyst til at lægge jeres katalog op ved siden af
af det her content, og så samtidig siger, at hvis de her jeans de er i Vogue, så kan I lægge jeres katalog op ved siden af. Det, som sker for consumers i det her, det er, at når de klikker på det her katalog, så vil de ikke føle, at det er en reklame. Det er ikke intrusive. Det er ikke noget, der går ind og reagerer på dem. Det er alt sammen content. Og så længe man kan holde det smukt, så længe det er rigtigt, så længe det er på et CPC-niveau, så vil man altid kunne holde det i gang. Så vi har vores discovery. Folk, der går ind, de nyder det, de leger og alt muligt andet. Det er Facebook Stories. Det er at blive ramt af det rigtige. Det er Amazon Recommendations. Det er Spotify. Prøv at se, hvad dine venner lytter til. Alt sammen i ét, men hvor du går ind og laver det med en lille krog på. Derudover så er man nødt til at kigge på performance. Vi kan ikke bestemme. Hvis vi kunne bestemme, så havde vi bare taget dem, der ville betale mest og lagt dem siden af alt content. Men så får man ikke nogen gode resultater. Så det her er en blanding af alt, hvad der ligger i social. Det er alt, hvad der ligger i, hvad dine venner kan lide. Hvad har de liket? Hvor mange har læst dem? Hvor tætte venner er det, dem der har læst? Er det nogen, du klikker på tit? Det er noget at gøre med interesse. Hvad har du læst sidst? Hvor meget har du læst af det? Har du liket det? Har du proppet det i en stack? Har du lagt det i dit bibliotek? Har du delt det? Og så er det spørgsmål om den betalende del, der så går ind og ligger sig imellem det. Det her, det er lidt, hvordan vi kører vores topic engine, og hvordan vi gerne vil have, vores discovery skal være. Vi gik live i mandags, så det er 4 dage siden, i Danmark, Norge og Sverige. Og nu venter vi lige et øjeblik, mens vi tweaker vores platform til at gå live globally. Den anden springer sådan set over. Det her, det er, hvordan vi så ud i søndags. Det her, det er, hvordan vi ser ud i dag. Så forskellen i den her, det er, at det her det er et B2B-site. Her vil vi gerne have publishers ind. Vi vil gerne have, at de kommer ind, ser hvor fedt det er, uploader en masse content. Her der vil vi gerne have, at læsere de kommer ind og ser det. Og som jeg prøver at sige på nummer 2 slide, så er alle vores publishers, det er også læsere. Så når de er derinde, så nogle af de her ting, vi har liggende på, blandt andet den her kunne være, this could be your content. Og når man bladrer i det her, man ser lækre publikationer, man ser noget, som man gerne vil være. Det er jo spørgsmål om tilstræbe det, man gerne vil være. Sådan vil det altid være. Man ser ikke et testimonial for noget, der er rigtig dårligt. Man ser det for noget, der er rigtig godt. Man skal prøve at tilstræbe det hele vejen igennem. Og det er sådan set det, vi bygger mod her. Det ved, vi er nødt til at gå mobile, derfor har vi brugt et sekund ved at dvæle med det. Vi ved, at alle vores læsere vil have noget, der er accessible. Og vi bliver nødt til at tage vores læsere først, fordi det er vores læsere, der gør, at vores publishers vil blive ved med at uploade. Og derfor så har vi så også lavet det hele i sådan en mobile tilgang. Så alt, hvad kunderne gerne vil have, det prøver vi på at give kunderne. Så spørgsmålet nu her, den ligger, hvem er kunderne? Så for os, der skal vi finde ud af, hvem kunderne er. Så publishers, de giver os content. Det er vores kunder. Vi hiver dem ind. De kommer nok til at bruge nogle penge på at distribuere deres content til andre. Læserne, det er dem, der kommer ind og klikker på det her content. Det er vores kunder. Vi ved, at hvis de ikke kommer, så har vi ikke nogen publishers på vores site. Derfor skal man finde ud af i sådan en her, hvordan det er, man prøver på at på en eller anden måde hæve det. Vi ved, at kunderne de kommer til at være meget mere på mobile. Så derfor så har vi været nødt til at lægge det ekstra tryk. Vi har kunnet se i løbet af det sidste år, hvordan vi har steget i forhold til mobile generelt. Man kan se det over en generel flade. Men man kan se hos os, at den er steget ekstra meget der, hvor vi så har haft svømmehal. Alt det gode content. Så der, hvor vi kan se, at vi har fået hævet det bedste content ind, der er vi sådan set også steget mest. Og vi kan næsten fordele ud over der, hvor vi har hævet mest, og der, hvor der ikke har været. Og igen, great content, den skal også vurderes. Så i Rusland, der kan det godt være et discountfirma, som har deres årlige katalog, som bliver læst af 6 millioner. Hvis den ligger på issue, så er det godt for os. Så er det godt content. Så godt content er det content, der skal læses, men det er samtidig noget, der giver værdi for læseren. Så, det var issue, og det er sådan lidt, hvor vi er på vej hen. Jeg prøver på at se, om jeg kan give nogle pejlemærker ind til issue igennem de næste 5 minutter, 6 minutter omkring, hvor det er, at CCO-rollen er på vej hen i forhold til os også. Så jeg prøver på at bruge de sidste 4 uger, cirka siden vi sidst talte sammen, på at tale med de CCO's, jeg kender i New York, og dem, som var tæt på. Og så prøve at tale med nogle af de CMO's, som sidder med CCO's på deres side. Bare for at finde ud af, hvordan er stemningen egentlig, og prøve at veje lidt, hvor de er på vej hen. Nogle af dem mødtes med til South by Southwest. Nogle der var til det? Allerede der, ikke? Der fejler vi lidt som marketingmennesker. Så det skal vi næste år. Det bliver skideskægt. Der er fest og druk og sjov. Men det er også der, alle beslutninger er taget. Og det er der, der alle kampagner bliver taget, og det er der, alle folk er. Og alle CCO's er der. Og det er jo skidesurt, ikke? Fordi de mødes med alle CEO's og alle gode venner. Og der er ikke nogen marketingmennesker. Det er pisse synd. Så jeg går lige igennem et par små ting, ansvarsmåde, basics osv., og tager videre derfra. Så CMO'en eller CCO'en, det her det er, lidt en sag om, hvor det er, man har lyst til at placere den her rolle. Nogle CMO's er CCO's, og det er de by fact. De har bare lavet omdøbt dem lidt. Så nogle af dem, hvor de ikke rigtig ved, hvad de skal placere sig. Der er også nogle, der hedder CMO and CCO, fordi de bare træder vandet. De aner ikke, hvor de skal placere sig. Der er sådan 4 ting, der går igen. Et, det er dem, der står for publikummet. Det er dem, der 100% bestemmer, hvem det er, man går imod.
Hvis det er sådan, så der er flere, der går ind og bestemmer, hvem det er, hvis det ikke er gjort klart, hvis det ikke er Irma, som går ind og siger præcis, hvem det er, man skal gå imod, så fejler det. Det her, det skulle man tro, var en CMO's rolle, men grunden til, at CMO'en bliver presset lidt på den her, det er, fordi CMO'en han kan godt have til ansvar at få bare nye kunder ind. Nye kunder er godt. Og der vil CCO'en gå imod det og sige, at det er ikke alle nye kunder, der er gode. Vi meget hellere bruge tid på de rigtig gode kunder, så vi skal kende vores publikum i forhold til det. Så er der hele produktlinjen, dem der skal stå for at lave roadmappet, det er punkt 2 og 3. Det er sådan set i forhold til, hvor det er, man er på vej hen. En marketing i en direktion kan have lov til at være med til at præge det. Vi har talt tidligere om, at nogle gange kommer de på lidt i sidste instans, fordi nu er vi færdige, lav et eller andet med det her produkt, hvor marketing gerne skulle gå ind før. CCO'en i den her instans, han sidder sammen med produktteamet. Hvis det er teknik og det er digitalt, så sidder han sammen med engineers, og han sidder helt nede på gulvet. Så før det går i gang med noget som helst, så skal de vide, hvad end goal er. Så der er ikke noget, der bliver bygget, medmindre det kommer igennem CCO'en. Der er ikke nogen, der bliver kontaktet, før CCO'en rent faktisk har været på det. Det er der, hvor vi, og jeg tror, det er en produkt, eller det er en titeldefinition, som nogle gange godt kan spænde ben for os marketingmennesker. Det er, at nogle gange så bliver vi sat ud på sidelinjen, fordi at vi er marketing. Og det er der, hvor CCO'en får lov til at blomstre og være en del af det hele, og jeg er jo kundernes mand, og får lov til at komme ind i det. Så hvis nu man som CMO kan få lov til at få den rolle på sig, så får man også lidt mere delansvar i den. Og så er der selvfølgelig hele den her customer champion. Der er et spørgsmål, som jeg faktisk ikke tror, jeg har taget med, og det var de sværeste ting, hvor jeg spurgte, hvad er det allersværeste for jer? Og det sværeste for de her, det var sådan set at sikre, at hele organisationen taler sammen. Hvordan er det, man får alle til at sige det samme? Hvordan er det, man får, hvordan får man præget alle sine medarbejdere til at blive de rigtige ambassadører og være evangelister for ens produkt? Og det som de CCO's, der blev okay, så CMO'sne, de svarede, at det man skal gøre, det er, at når de er ude, så skal de Facebooke, og så hvis de ser et af produkterne, skal de like det. Og det som CCO'erne sagde, det var, at når man viser dem, hvor kaffen står, og man viser dem, hvorfor en stol de skal sidde på, så fortæller man præcis, hvad det er, de skal sige på social også. Det må gerne komme, før man giver dem nøglen til virksomheden, så skal de præcis vide, hvad det er, de skal sige, hvornår de skal sige det, hvad de skal gøre, og man skal lade dem komme ind i trakten af, at de er produktet. Det vil sige, for dem så var det en helt stor del af den indkørselsfase, der lå de første 3 dage. Det var sådan set, at de gik i gang med at være produktet. Det er en mindre detalje, men den er stor nok til, at andre gør det. Basics i forhold til, hvordan det er forløbet, det er, at vi startede tilbage i 80'erne med at have vores dørsælgere tilbage i 60'erne. Der var nogle dørsælgere dengang. Det gik og solgte støvsuger, og man prøvede på at komme igennem med det. Så kom der hele 80'er-bølgen af callcentre, og vi havde telemarketing, der kom igennem. Vi ringede lidt rundt, det var meget koldt canvas. Så kom vi igennem hele vores e-mail-bølge i 90'erne. Og efter den, så kom der så vores social bølge. Det er med hele den her social bølge, at vi er begyndt at sætte mere kunden i relief. Den er rent faktisk kommet på sidste instans. Det er, når man har fundet ud af, at det er nemmere at skrive ud til 100, som så kan poste videre, som kan give det videre, som kan være de rigtige advokater for at sige, hvad er det egentlig, der skal ske nu, i stedet for at blæse den ud til 1 million, hvor at 90% ikke don't give a fuck, og resten af dem, de synes, du er et irriterende brand. I hele den her transaktion, der er der sket noget i forhold til vores rolle også. Og der er sket rigtig meget i forhold til CMO'ens rolle. Vi har haft hele fjerde mennesker at sætte maskiner ind. Hvem er det, der er for spis? Spis i forhold til rejseagenterne. Rejseagenterne kan stadigvæk virke, fordi du ligger stadigvæk i noget menneskeligt. Det er hele human capital, som ligger i den der human capital relationship based selling. Der ligger stadigvæk hele den del, som er enormt rodfast. Og så ligger der hele internet selling. Og i den her transaktion, der ligger, der kommer der også hele vores CCO-rolle ind. Og grunden til, den kommer på der, det er fordi, at vedkommende skal definere, om det er sådan så, at alt ikke bliver til human-based selling. Om det ikke er sådan så, at alle dem, der evangelerer, de faktisk er i gang med at gøre det her, men de gør det på siden, hvor man så har den store maskine, der kører ved siden af. Så hele vores, den der måden, vi rammer et publikum på, den er skiftet. Vi ved det som marketingmennesker, så når vi går i gang med at lave en kampagne, så ved man præcis, at man skal være highly targeted. Hvis det er sådan, som man får at vide af sin CEO, det er ret vigtigt, at du er highly targeted eller rammer din gruppe, så kigger man sådan lidt, og fordi det ved man godt. Jeg ved godt, at jeg skal ud og ramme de rigtige mennesker. CCO'en har en lidt anden approach, fordi han går ud og bruger social som sin fokusgruppe i den her. Det skal sige, jeg taler meget generelt her. Igen, jeg har talt med 11 mennesker sammenlagt. Men når de siger det her, de svar, jeg får ind, det er lidt, at der er 2 forskellige veje til det. Og det, som de gør i de enkelte direktioner, når de har dem på, det er, at man går til CCO'en, før det er, man går i gang med at gøre noget, hvor man går til CMO'en, når man skal udvikle. Så det er den samme vej, der går igennem. Det er det sådan lidt, hvordan det kan ses i dag. Det er nogle gange, når det er sådan, så at alle folk taler om, hvad der skal ske. CFO'en er med på siden i forhold til at tilrettelægge budgettet. Der er CEO'en, der går ind og bestemmer det. Man har CIO'en, som nogle gange understøtter CFO'en. Og så har man RD, som ligger på siden, eller bare Business Development. Og man føler sig lidt skudt ud. Og i forhold til en måde, hvor CCO'en kommer ind på,
Der er de virksomheder, hvor det virker allerbedst, der har man faktisk begge roller til, eller også har man knyttet CCO'en ind til en CMO-rolle. Det vil sige, at CCO'en han får lov til at gå ind og embrace alt det, der ligger, samtidig med at han tilknytter marketingchefen til det. Nogle rigtig gode eksempler, det er, skal vi se, om jeg finder dem her. Det er David Bryant. David Bryant, han sidder for Organic Inc. Nogen, der kender Organic Inc. Et stort mediebureau, og de kører blandt andet Pepsi og Intel. Og det, som han har sat i verden for, det er hele tiden at sikre, at hans kunders kunder, de er lykkelige igennem alt, hvad de laver. Og det er hans rolle. Hans nærmeste kontakt er CMO'en. Og i princippet så er han lidt en håndlanger. Han fungerer som en stabsfunktion i et andet firma. Og det, som er hans holdning til det her, det er, at CCO'en, hvis det er muligt, kan gå ind som en stabsfunktion. Hvis man giver stabsfunktionen nok kraft, så fungerer det lidt ligesom en PA til CEO'en. Så det kommer til at være den, der ved det hele og bestemmer det hele. Sådan fungerer det jo nogle gange med de her. Creatives i forhold til den her. Du talte tidligere, hvad var det, du først kaldte CCO'en? Commercial. Så der er Commercial CCO, altså der vil sige, der er Chief Commercial Officer. Der er Chief Creative Officer, det er JC og Kanye, når de laver tøj og hvad de ellers kan finde på. Og så er der så vores Customer, Chief Customer Officer. Creative har i nogle af de her virksomheder, der er Chief Customer Officer rent faktisk blevet til Chief Creative Officer. Det vil sige, at det som David Bryant han oplever i hans nabovirksomheder, det er dem som er hans konkurrenter, det er, at de rent faktisk har fjernet Chief Customer Officer nu og gjort det til Chief Creative. Og så bliver alting vanvittigt jo. Så nu er der ikke nogen, der forstår, hvordan sådan en organisation skal hænge sammen. Grunden til, at man sætter dem her ind, det er fordi, man har behov for at gå ind og finde nogen, som er ligeglad med forretning. Så lige pludselig så er man røget fra, at man har CMO'en, som har et stort budgetansvar. Det er ham, der står for alle kanaler. Det er ham, der står og taler det ud. Eller hende. Og så er det rykket over i en CCO-rolle. Og den her CCO-rolle skal gå ind og fungere som en stab, som skal sætte kunden først. Som ryger over en creative, som skal gå ind og sikre, at alt det bliver embraced, men uden et ansvar. Og for ham, der har han det meget med, at hvis du skal lave content marketing, hvis du skal ud og finde de rigtige, så skal du være creative. Men du kan ikke både have en creative director og en CCO og en CMO. Så for ham, der skal man gå ind og finde den her vej, der er. Og der er stor forskel så på, om du er et brand, eller om du er en organisation, om du har behov for at være creative, om du har behov for at køre den på, eller om du bare har behov for at skyde en masse ting afsted. For ham, der er det, hele det ender ud i, at uanset hvor du kører det hen, så skal man samle alle tre funktioner under en funktion. Og jeg vil gerne vise det YouTube-klip, men det er sådan set bare Beyoncé, der går fuldstændig amok foran et spejl. Udgangspunktet er, alt hvad de laver af content marketing nu her, som bliver genereret af CCOs og af commercials, det er altså noget, som er blevet bestemt af en CMO. Så nu er hele bøtten vendt en gang til. Jeg skal se, om jeg kan ende med at få en forstand i, hvordan den kommer ned i slutpunktet af det. Og det er den, jeg har. Jeg lader lige stå ved den der. Så udgangspunktet for dem, der sidder nu, lige nu i USA, det er, at alle reklamebureauer, de går mod creative. Alle mediebureauer og større brands, de går mod chief consumer officer. Og alle dem, der sidder i lidt ældre virksomheder, de holder fast i deres CMO, men prøver på at få en customer officer ind, for at sikre, at kunderne ved det. Så der findes tre forskellige lag. Det eneste, som er sikkert, det er, at customer officer lige nu, i de seks virksomheder, jeg taler med, de sidder i direktionen, eller de sidder i bestyrelsen for dem, de laver, management group, hvor CMO'en sidder på siden. Så det er meget sket. I forhold til hele loyalitetsprogrammet, for at slutte den af, det er sådan set, at der er ingen fra SAS eller Berlingske. Det er der ikke, vel? Nej. Intet dårligt om de her to virksomheder. Det, jeg synes, de gør det virkelig godt. Men udgangspunktet for at skabe en lojal virksomhed, og udgangspunktet for, at alle virksomheder gerne vil have lojale kunder, det er, at man har et lojalt produkt, eller man er lojal mod dem, man går mod. Og det er det ret skægt, fordi det her er nogle af de ting, som når man spørger de her CCO'er, så siger det her, de er direkte imod. Så hvis du er kunde hos Berlingske, og du skal have et abonnement, så får du det til halv pris. Hvis du har været kunde i 25 år, skal du betale fuld pris plus lidt ekstra. En klassisk Berlingske, en klassisk avis, en klassisk gammel traditionsbunden ting. Den anden bliver ikke ændret, selvom der kommer en CCO, fordi det er bread and butter, og fordi den ligger til, med mindre man tør gå ind og satse på nye revenue streams og på nye ting. Det samme det sker med SAS. SAS de kører det samme, de kører et loyalitetsprogram, og det gør det, fordi de gerne vil have loyale kunder. Det er jo helt skævt. For at få loyale kunder bliver man nødt til at være en loyal virksomhed, men de vil så gerne have flere loyale kunder. Det er altså svært at bare gå ind og skulle være en loyal kunde. Så når virksomheden begynder at komme, og jeg tror også, at når CCO'erne kommer på, og begynder at sige, at vi vil gerne være en loyal virksomhed, så begynder tingene at vende. Jeg tror også, at man som marketingchef nu skal begynde at tale mere om, hvordan man positionerer sig som en lojal, god marketingchef, mere end man skal begynde at tale om, hvordan det er, man kan drive lojale kunder.
hvis det ikke giver mening, så er det på video, og så er det bare frem og tilbage, og frem og tilbage. Jeg skal nok sende videoen til Rune. Ja, gør endelig det, gør endelig det. Nogle spørgsmål? Ja? Du får det jo til at lyde som om, at CMO'en har glemt kunden, siden at der opstår en ny funktion, som ja. Er customer officer, ikke? Ja. Men hvor har du den fra? Fordi jeg mener jo, hvis ikke man som marketingmand har forstået, at det er kunden, der er i fokus, er det det, du siger, at vi har gået igennem perioden, hvor vi har glemt kunden eller hvad? Ja. Så udgangspunktet er lidt, at vi har været rigtig, rigtig begejstrede for indtræk. Jeg tror, der er en grund til, at der lige pludselig kommer en ny rolle. Den nye rolle kommer aldrig ud af ingenting. Så det som nogle af de her virksomheder, de har været udsat for, det er, at kunder de begynder at forsvinde. Og når man skal hive kunder ind igen, så er der to måder at gøre det på. Det er loyalitet og det er retention. Så for at fastholde sine kunder, skal man finde ud af, hvad de efterspørger mest. Så starter hele fokusgruppebaseret og hele social, hvad kan vi gøre for jer? Og så begynder de at sige, at I skal lære os bedre at kende, I skal være mere os. I stedet for at gå til CMO'en så og sige, du bliver nødt til at være mere omkring det her, så kommer man ind og siger, prøv at høre, vi redder jer. Vi ansætter ham her typen. Og jeg tror, det er noget, der har spredt sig. Og jeg tror, der er kommet noget. Det kom måske lige omkring krisen. Det er kommet samtidig med, at der var også alt det snask, som jeg startede, og alle de andre ting, hvor der lige pludselig er kuponer, og der er kamp, og der er krig, og du skal det hele. Så man er lidt stille gået væk fra loyalitetskonceptet ved at sige, at man ikke er loyal virksomhed, men man har startet flere og flere loyalitetsklubber. Vi har jo et Coop, som snart ikke er i Coop mere heller. Det er jo helt fantastisk, at man kan handle for 650 kroner og få 25 øres rabat. Men til gengæld så ved de alt, hvad man har købt af, hvor man bor. Det er et fantastisk loyalitetsklub, som man bare har lyst til at være en del af. Sorry. Ja. Hvordan gør I sig selv for at lære jeres kunder at kende? Ja, så det vi gør, ja, det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, for vi gør faktisk ikke så meget. Men det vi gør, det er, at vi prøver på at komme lidt tættere på, hvilken vej de gerne vil. Det første vi gør, det er, at vi har fjernet alle reklamer fra vores site, sådan så vi er non-intrusive. Vi har gjort det, at man aldrig nogensinde kommer til at forlade vores site. Er du et spændingsfelt af interesse, så kommer du aldrig nogensinde til at komme væk fra os. Så vi har lavet et flow, som gør, at der er aldrig nogensinde nogen, der kan købe sig ind på folks interesser, og der er aldrig nogensinde nogen, der kan engage kunder, uden at det er kundens interesse først. Og hele den motor er bygget om på, hvordan det er, at kunden agerer på vores site. Så kan kunden gå ind og fravælge sig det. Og i stedet for at sætte nyhedsbreve ud, eller i stedet for at sende alt muligt andet ud, så i forhold til det, som kunden har læst, der sender vi præferencer ud, hvor de så kan vælge fra, hvad de gerne vil have næste gang, og så sikrer vi, at det blomster inden for det. Så man kan hele tiden selv sikre sig sin egen vej, uden vi påvirker det. Så vil vi en gang imellem prøve at sende dem en publikation, som de måske ikke lige vidste, de var glade for. Men hvis nu de har læst en masse omkring musik, og vi har Rolling Stones, som gerne vil betale os i dyre domme for at komme ud til flere mennesker, så er der en stor chance for, at vi også sender den med en gang imellem. Og hvis de ikke kan lide den, så ryger den ud. Vi prøver på at lytte så meget som overhovedet muligt, og så prøver på at lade kunderne diktere vores discovery. Det er vores udgangspunkt for det. Og så er alt jo gratis på SEO. Det er jo også lidt kundens intromagtigt. Lad os give en hånd.